Danmarks sødeste hund, hva'? Ja. Det vil vi vente på længe. Vi er her alle sammen. Så er det skønne herne. Fuck, fordi der er grimt sol for dig. Vi er bare køn. Hold da. Hunde havde en skønne her med i dag. Jeg havde Fritz. Det er sindssygt. Prøv at se. Vi har lige været til med sydmand. Hørte du det, Sjøen? Hørte du, hvad han sagde? Der var overvejende mange kvinder herude. Det har vi også godt lagt mærke til, bare lige nu det første episode. Er det ikke rigtigt? Kvinder. Og når min hund skal ud om natten og løfte venstre ben, så går vi ned og prøv lige at tage lige nogle kvinder ud. Skal vi have vist dig en? Og når vi så har ni flot, skal vi bringe en lille en. For vi ved, at øl er meget sundt for sjælen. Kommer der også en der? Kommer der en der, mand? Du kan få kvinder og kager og jordbær for sjov. Den er lidt aggressiv i dag, den lille, du. Har lagt mærke til det? Den går og snapper efter den fire, der er lige, og larmer. Nå. Hvordan er det, man siger? Som hund. Som ejer, ikke? Eller ejer. Som hund. Whatever. Er det der fransk bulldog? Det er fransk bulldog, ja. Dina, kom ind. Dina! Det tager ikke så lang tid. Gjorde han det bedre end en last? Nej, det hele. Ja, det er det samme, tror jeg. Ja.